Christian Nielsen, det har været en lang dag, men vi er fremme, og første træningspas er veloverstået. Hvordan er dagen gået? Det har gået rigtig godt. Som du siger, det har været en lang dag. Vi startede tidligt i morges i Lyngby, og nu står vi her en hel del timer efter. Men det har også været en god dag. Det har været rigtig fint at åbne træningslejren. Rigtig gode forhold. Lækkert hotel og gode træningsbaner her, så der er alt, hvad vi skal bruge til den kommende periode for en rigtig god træningslejr. Og for sådan en træningslejr her, hvad er så succeskriteriet? Der venter os noget hårdt og koncentreret arbejde her de næste 10 dage. Det er klart, at vi skal gerne gå styrke ud af det her, lægge næste skridt på, næste niveau på. Vi er stadig i en preseason, men gradvist kommer vi tættere og tættere på det, der venter i starten af marts. Så vi forventer klart at stå stærkere selvfølgelig. Vi har kunnet gå endnu mere detaljeret i tingene, komme endnu længere ned i vores aftaler. Således at vi rent taktisk står endnu bedre og endnu stærkere. Vi har nogle nye, der skal integreres, også i vores spillestil, og det har vi rig mulighed for at gøre hernede også. Og der venter to kampe, mens vi er afsted. Hvad skal de næste par dage her gå med? Det er klart, vi følger den rytme, som vi også har hjemmefra i forhold til vores uge, hvordan den er planlagt rent taktisk, også rent fysisk i forhold til periodiseringen der. Den fortsætter vi her, så der venter en kamp på torsdag mod et hold fra Serbien. Og så venter der en ny kamp mandagen efter mod hold fra Armenien. Vi træner, som vi plejer, kan man sige. Her har vi mulighed for at gå endnu mere i dybden med tingene. Vi har spillerne til rådighed 24-7. Så vi kan evaluere, vi kan forberede, vi kan gå i detaljen, vi kan snakke individuelt i kæder. Vi kan snakke som hold. Vi har alle muligheder for ligesom at lægge på hernede. Det har vi.